Yes, jeg ved ikke, hvad jeg laver. Jeg står og trykker på alle de forkerte knapper, stopper og starter videoen. Tænder og slukker, jeg ved ikke, hvad jeg står og laver der. Så, men velkommen til min video. Jeg er YouTuber John. Jeg er ude og optage video for sjov skyld. Jeg har lige lavet en video her fra Basecamp kollega for sjov skyld. Hvor vi får 700 mandlige ingeniørstuderende. Og jeg siger, jeg vil hellere have et sygeplejekollega her. Med 800 kvindelige sygeplejestuderende. Det har vi ikke. Og yes, jeg vil forlade alle de tatoverede, hårdt pumpede håndværkere her. Og så vil jeg køre til Fuglevad og lave noget video. Og så det er det, vi gør. Yes, men den her, vi har lige trillet ned til Fuglevad station nede i Mølleåen og bare lavet noget video. Det er jo simpelthen perfekt vejr. Jeg snakker ikke så pænt om mandlige håndværkere, nej, om mandlige ingeniørstuderende. Det er fordi, jeg har boet over et år på ingeniørstuderende. Jeg har boet både i Nærum på ingeniørkollegiet og også i Helsingør har boet et år. Så jeg ved, hvad er for nogle typer, der læser ingeniør. De drikker som hul i jorden, mange af dem. Så, yes. Og jeg snakker heller ikke så pænt om rockpumpede og tatoverede håndværkere med rockervenner. Som sniffer kokain i weekenden. Ja, fordi det er lige min type. Så nej, det er mange rockere, de er også håndværkere. Håndværkerbaggrund. Og meget af alt det svinde med inden for håndværkbranchen, det er også folk, der har rockerbaggrund. Som bestiller byggematerialer, alt det svinde med byggematerialer og tyveri af byggematerialer. Og byggemaskiner og værktøj, det er også rockere, der står bag. Sådan nogle ting, når der bliver stjålet vinduer for flere hundrede tusind kroner byggepladser. Og laver APS-selskaber og bestiller for 100.000 vis af kroner byggematerialer i byggemarker, så aldrig betaler for det. Det er også rocker, der gør bag sådan nogle ting der. Så grunden til mange unge mænd, der er håndværkere, de ligner rockere og store oppumpe tatoveringer. Det er fordi, det er også rockere og biker. Eller de har rocker og biker venner. Der findes selvfølgelig også normale håndværkere, som bare ser normale ud og går på arbejde og passer deres håndværk. Men der er også mange kriminelle håndværkere, som sniffer kokain og laver alt muligt lort. Og organisere tyveri af byggematerialer og sådan nogle ting der. Og maskiner, og de koster jo flere hundrede tusind kroner, sådan nogle entreprenørmaskiner og sådan nogle ting, koster flere hundrede tusind kroner. Og værktøj og ja, den stil der. Yes, der har vi Frilandsmuseet her. Men de tjener jo gode penge, sådan nogle ingeniører. De kan jo nemt have, jeg ved ikke, mega mange penge hver måned. 60-70.000 kroner. De tjener sygt mange penge. Yes, vi har en kano med. Nu gider vi ikke at filme flere mænd i kanoer. Jeg har også nogle kvinder med der.
Så er vi simpelthen hernede igen. Og vi har to kanoer på vej. De vil slæbe deres lort herhen. De skal over vejen her. Og så skal de ned her og sætte det i vandet her. Man kan komme helt ud til Øresund af den her å her, Mølleåen. Det skal jeg lige kigge på kort. Jeg tror, at det, man kommer under en eller anden motorvejsbro op i Skodsborg eller andet sted. Men der er jo langt, der er over 10 km herfra. Puh, ja, men nu sidder der ikke nogen her i dag. Nu kan vi filme her. Nej, jeg kan godt lide håndværker. Det kan jeg godt. Jeg har ikke noget imod. Jeg bryder bare ikke om tatoveret, oppumpet tatoveret. Sådan nogle unge mænd på steroider. De er jo ikke bare normalt trænet. De tager jo steroider også. Og pumpet deres krop helt op på steroider. Og sniffer kokain i weekenden og har kriminelle rockervenner og sådan noget. Det er ikke min type af mænd. Men der er mange kvinder, de kan rigtig godt lide sådan nogle typer. Og de er vist rigtig populære på Facebook og datingsider, sådan nogle store tatoverede håndværkere, oppumpede håndværkere. Der er mange kvinder, unge kvinder, der vil have dem. De har jo også en god løn, sådan en håndværker tjener jo nemt over 50.000 om måneden. Så. Men det er ikke mine type mænd. Jeg kan godt lide bare normale type mænd. Som ikke sniffer kokain hele weekenden og tager anaboliske steroider og har rockervenner og sådan noget. Jeg kan bare godt lide almindelige mennesker. Ja, det kunne også være en bager, som bare går på arbejde. Eller en blikkenslager eller en landmand. Man kan godt være håndværker uden og skal være rocker. Nu hedder det ikke rocker, nu kalder de så biker. Yes. Lad os snakke om noget andet noget, men nu er vi her igen. Det er jo simpelthen super dejligt. Nej, der findes masser af gode, rare mennesker. Også gode, rare mænd. Som bare lever deres liv på en normal måde. Og vil have en kone og nogle børn og rejse. Yes, jeg ved ikke hvor. Jeg kan godt lide håndværker, så hvis der er nogen store tatoverede, oppumpede håndværker med masser af tatoveringer, som sniffer kokain hele weekenden og pumper som anaboliske steroider og har rockervenner, så beklager jeg meget. Jeg kender jer jo ikke, så derfor kan man jo godt være et rart menneske. Men det er ikke lige den vej i livet, jeg har lyst til at gå. Jeg er også en gammel mand. Jeg har bare nydet livet de år, jeg er tilbage. Og mange af sådan nogle mennesker, som tager kokain og anaboliske, er også mega aggressive. Specielt folk, der tager anaboliske steroider og sniffer kokain, de er mega utilregnelige, aggressive og voldelige. Det er ikke sådan nogle mennesker, jeg har lyst til at være sammen med. Så yes, nu er vi her. Vi går op på Fuglevad station. Jeg tror, jeg er blevet genkendt. Der er nogle af dem med kanoen, dem. Jeg gider ikke at filme alle de der mænd og deres kanoer. Yes, hvor lang tid er vi optaget her? 10 minutter. Jamen det er det, jeg kan ikke stå nogen steder alene. Der kommer altid en kano og alle mulige mærkelige mennesker hele tiden, der skal med på mit video. Så må jeg flytte ud i ødemarken. Yes. Nej, men det er jo en del af Fuglevad, at vi har alle de der kanoer her.
Yes. Men her kan man sætte et subboard i vandet, eller en gummibåd, eller noget andet noget. Og der er jo dejligt hernede. Yes, lad os stille cykel. Uha. Flot er det her. Men jeg har fået lavet 10 minutter. Jeg beklager meget, hvis jeg måske virker lidt negativ på min video. Det er heller ikke lige det bedste tid med livet. Jeg har ingen penge på mig, og jeg er flad. Og de sidste 4,5 år har jeg mega problemer med min online-lån. Men jeg er også på førtidspension. Det er min indkomst. Jeg laver ikke sort penge. Og jeg går ikke og sælger stoffer og rige rockervenner. Så jeg har kun min pension. Yes. Men det har jeg faktisk skrevet historieopgave om. Lyngby-Vedbæk jernbane her. Det er en gammel dampjernbane, som kører fra Lyngby op langs Mølleårdalen her. Til Brede og Rødvad, så helt op til Vedbæk. Der var sådan en udflugtsbåde i Vedbæk i gamle dage. Ude ved kysten, man kunne, jeg ved ikke, hvor de sejlede hen. Men det var sådan et udflugtssted i Vedbæk med de dampbåde og en kro og sådan nogle ting. Faktisk den cykelsti mellem Nærum og Vedbæk, der er sådan en asfalteret cykelsti, det er den nedlagt Lyngby-Nærum jernbanen. Det er der, hvor jernbanesporen har gået. Der er en cykelsti fra Nærum Hovedgade op til Vedbæk, der har cyklet utallige gange. Jeg har boet Vedbæk rigtig mange år, 7-8-9 år. Og der har jeg cyklet rigtig mange gange her. Yes. Men jeg vil bare hjem igen. Det er mega varmt. Det er solen koger ned. Uha. Nej, jeg kan godt lide håndværker. Håndværkermænd. Så. Det er jo ikke alle typer mænd. Sådan er det. Det er jo ikke alle typer, man kan lide. Så, men nu er jeg jo også en gammel mand. Men det er noget, kvinderne er helt vilde med. Helt vilde i bukserne. De er helt vilde, kvinderne. Med sådan nogle håndværkertyper. Lidt oppumpet tatovering og sådan nogle ting. Det er de. Så derfor sådan nogle mænd som mini-mænd, det er svært at få nogle kærester. Hvis man søger kærester online. Fordi når man ikke ligner et eller andet oppumpet biker der. Så. Yes, nu er jeg hjemme. Yes, vi har et minut. Yes, jeg vil bare op ad bakken her. Vi kan sådan set også bare trække. Jeg skal have kameraet ned i min taske her. Yes. Men det er John Olsen, Monko TV. Jeg er ude og optage video for sjov skyld. Og det er i Fuglevad her. Og beklager, hvis jeg siger noget sludder på min video. Jeg snakker bare, og jeg har lov til at have mine meninger, som man mulig andre har. Jeg vil stoppe her fra det idylliske Fuglevad. Og cykle hjem i min mørke lejlighed.